Tømmerarbejdet skal være i orden. Tømmer- og snedkerfirmaet Borg & Burkal består af certificerede håndværkere. Vi beskæftiger os med alt tømmer- og snedkerarbejde, herunder tilbygninger og totalentrepriser. På den anerkendte internetportal Byg og Bolig har tidligere kunder efter endt arbejde vurderet os til en smiley rating på hele 4,8 ud af 5 mulige. Ingen opgave er for lille, ingen opgave er for stor. Hos Borg & Burkal er en aftale en aftale. Ring og lav din aftale i dag.